Vandheksen. Her er den lille vandheks. Hun kan tale med vandet, derfor ved hun alt i hele verden. Der er nemlig vand blandet ind i alt her på jorden. Vandet skifter hele tiden form og sted. Snart er det en regnsky, der lader sit vand falde ned i en sø, der bliver drukket af en ko, der tisser ud på marken, der siver ned i grundvandet, der farer ud i havet og fordamper op igen. Her er der en lille sveddråbe, der er parat til at fortælle heksen om, hvordan kroppen fungerer. Heksen sender vandet afsted fra sit store kogekar. Hun fordamper det op gennem skorstenen, hvor det fortættes og gør sig parat til eventyr. Nå, her er der en lille dråbe, der ikke er helt parat til det store eventyr. Men det meste af vandet er klart og samler sig til en regnsky, der er parat til at fare ud i verden og blande sig med alt, for så at vende tilbage til den lille heks for at fortælle, hvor det har været og hvad det har oplevet. Solen skinte, og bjergens is smeltede. En lille pige fra Afrika kom og hentede det iskolde vand. Hun gik hjem. Da hun kom hjem, vandede hun hendes blomster med det iskolde vand. De blev rigtig taknemmelige og gav hende et æble som belønning. Da hun var færdig med æblet, smed æbleskroget langt væk og gik ind og sov. Blomsternes vand fordampede, og en lille regnsky kom hen over bjerget og regnede, og så startede hele hendes forløb forfra. Hjælp! Tsunami! Ah! Lige en leopardmor har tænkt sig bag i dag. Gorillafar glæder os til at smage. Har vi noget vand? Jeg kommer. Hvor det smager. Nu skal bare vente på ud og ringer. Ding. Tager du maden? Ja, det gør jeg. Nu skal vi bare skære maden. Ja.